Godt, så klokken den er 8 om morgenen. Vi er lige taget hjem til mig, fordi vi skal få pakket alle tingene ned i taskerne, så vi ligesom går med sådan cirka lige vægt. Så vi vil lige vise hurtigt, hvad vi har pakket. Så vi har hver vores sovegrej med. Det består af et liggelunderlag og en sovepose. Så har vi et fælles telt med, et trankgearsæt, noget gas, sådan vi kan bruge trankgearsættet. Og så har vi, toiletsager, en økse og noget badetøj. Og så har vi lidt personlige ting, plus et par viskestykker, sådan vi kan få vasket op. Og så har vi også taget en smule mad her med herovre. Det er ikke det hele. Vi skal nok leve på andet end en kop nudler. Men alt i alt, så har vi alt med, og så har vi et par tasker til at bære det af. Så har vi fundet os sådan en lille bålplads, og endelig har fået tid til at tage noget frokost. Ja. Så vi vil lige vise, hvordan vi har tænkt os at lave mad på turen. Ja, og som sagt, så er det et trankesæt, som man skal koble til det her gas. Men vi gider faktisk ikke at snakke så meget, for det gider I sikkert heller ikke at høre på. Lad os bare få det åbent. Det er pakkeåbning. Kan man se det? Ja. Det man gør... shit, har den her engang været åbnet endnu? Nå. Det man gør her, det er, at man tager sættet her. Så er det egentlig bare så simpelt, som man skruer den her på. Man skal huske at skrue den lige på. Fordi hvis man gør det skævt, ja, så tænder det skam ikke. Så det vi gør her, det er, at vi ligesom lige har sådan en lille holder her til vores seng. Den kan vi lige klikke på. Så har vi den her mega smarte grabber, som vi kan tage fat her på, hvis vi skal lave noget derpå. Jeg har glemt, hvordan man bruger det. Så jeg skal ikke bare få noget over kog. Jo. Godt, så nu er vi endelig klar til at få lavet mad. Så det er faktisk ret simpelt. Man tager bare lige den her ud, så stiller den lige her. Så det man gør, det er, man tænder for gassen her. Man kan begynde, man kan høre det. Men vi kan bare tage den lige så stille her, så den ikke... Den var her. Så nu kan man høre, det kan godt være, at man ikke rigtig kan se den. Men hvis man så skruer op her. Men vi behøver faktisk ikke særlig meget. Bare en lille smule her. Så tager man... Jeg kan ikke se. Tager man vores gryde lige her. Jeg vil komme lige til at spille noget vand der. Så putter man den ned så meget midt på her som muligt, så man ligesom ikke, så den ikke vælter. Meget midt på er crazy, altså. Er den midt på? Nej! Godt, så nu er vi klar med middagsmaden her. Vandet er færdigt med at koge. Så er det bare at få nudlerne lavet. Så står og venter spændt på kokken her. Det ser jo forrygende ud. Det vil jeg sige, det var. Det er i hvert fald bedre end noget vi har fået i dag. Godt, så klokken er 1:30. Vi glemte at sige, at vi er gået cirka 10 kilometer. Så vi er så på vej videre nu. Vi har lige fået et, okay, jeg ved ikke om jeg vil sige lækkert, men... det var det bedste måltid, jeg har fået med et middagsmåltid. Vi håber på, at vi kan gå i et par timer. Måske finde is, hvis vi er heldige. Og så skal vi bare sætte telt op i aften. Men vi skal nok vende tilbage selvfølgelig. Så ja. Godt, så vi stoppede lige ved Bamsebro camping ting. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Vi kunne ikke lade være med lige at købe en lille is her. Ja, 2. Klokken den er også snart 5. Vi er gået 35 km i dag. Vi har faktisk ikke lige set, hvor mange penge vi har samlet ind, men jeg har da hørt nogle notifikationer, at vi har fået samlet lidt ind. Så det vil vi selvfølgelig fortælle lige om lidt. Men lige om lidt så går vi ud og sætter telt op, så det vil vi lige vise. Ja. Godt, så vi er nået frem til campingpladsen, hvor vi skal sætte telt op. De 2 dovne dyr, de sidder derovre og spiser vindruer.
Men jeg tror faktisk ikke, I gider at se det, så vi laver bare lige en timelapse, hvor vi sætter teltet op, som vi kan gøre på 0,5 jo. Godt så, status den er, at kameraet løb tør for strøm. Men den gode ting der er så, vores telt her, det er blevet færdigt, så kom indenfor, så er det lige roomtour. Godt, så hvis man går ind her, så kan man se alle drengene, der ligger hernede. Vi har mig, der sover hele herovre. Så ligger Karl selvfølgelig i midten, som altid. Så ligger Matti herovre, ligger lige og dumer lidt. Så vi vender tilbage, når vi skal aftensmad. Og jeg tror sgu også lige, at jeg skal have en halv time herinde. Så vi vender tilbage. Godt, så det her, det er det sidste vi filmer her af dag 1. Vi er lige blevet færdige med at lave aftensmad. Grunden til at vi ikke filmede det, det var fordi at vi lånte sådan en køkken de havde derinde, så vi tænkte det ikke rigtig var spændende at kigge på. Så der er ikke rigtig andet at sige, end at de her to fucking knoldsparkere, de lavede et lucky reel med hvem der skulle få gaffel, hvem der skulle have kniv og hvem der skulle ske, fordi de har glemt at tage bestik med, så skal det gå ud over mig. Og selvfølgelig fik jeg kniv, så der er kun sket gode ting i dag. Vi ses. Der er kun sket